Jeg spiller lige en gang og sætter 2 prikker på den. Ja, og jeg vil gerne have den i højre bryst. Ja. Skal der være den guldfarve i, du sætter i? Det ved jeg ikke, faktisk, hvad passer bedst med hund, eller hundfarve. Jeg er mere til sølv, men jeg ved ikke, hvad der er pænt. Det var bare det, du havde. Er det guld, du havde? Så tænker jeg, du kunne godt være det. Det kunne faktisk godt være det pænt. Jeg ved ikke, om mit bryst er for lille til, at jeg kan få lavet sådan en... Jeg synes da egentlig, at når du gør så brun, så er det sådan en guldfarve. Nej, det er så meget pænt. Lige går og kigge i spejlet, hvad jeg synes, det ser sådan lidt sådan venner ud. Jo, det synes jeg. Det ser meget ud. Man skal lige vise dig her en gang. Så du snakker rene, ikke også? Ja, jeg tænker over på noget lignende sådan lidt. Ja, du er nok op det her for jeg ved ikke, om det er for stort. Jeg synes, at hvis du spørger mig, så bliver det for stort. Ja, den skal jo også være lidt stor, den første, ikke? Jeg får så lade sætte sådan en her. Jo. Ellers kan jeg jo altid bare... Når det er helt op, så kan du sætte en ring i det siden, men jeg synes, det starter, så starter med den her. Okay. Så sætter den er også lidt længere, og så nærmere man til et par ringen, så kan man skifte en side. Jo. Det er stadigvæk titanium og nikkelfrit. Ja, det er heller ikke så længe, så det passer jo helt fint. Ja, bare på sådan der. Jeg kører lidt op. Ja. Nervøs. Rimelig meget. Det føles som at følge leve hurtigere. Ikke sådan rigtigt faktisk, så jeg bare for det gør ondt, men det gør lidt ondt. Selvfølgelig kan der mærke brystpige lige til, ja. Det er jo meget øbt stadig. Men det er så muligt. Er det noget med, at man ikke kan komme til sol efter, eller andet, kan det gøre et eller andet ting? Ja, det er sådan, at man ikke får så meget sol. Altså lige før på vil jeg nok lige passe lidt på, eller lige dække det til noget. Og kunne du passe dig lidt på? Okay. Så er jeg ved at være klar. Vi sætter tanken på, ligesom med tungen, der klemmer, ikke? Ja. Jeg kan huske, at jeg trækker vejret en gang. Okay, væk. Træk vejret. Du er helt ud. Træk vejret. Scheisse, mand! Ja, man kan godt mærke. Så er der ikke mærke på nu. Shit. Er det hårdt ved mig?